Vil du vide den rigtige hemmelighed til mine gains? Hvad er det? Jeg har spurgt så meget. What's up, venner? Vi er taget ud af centret i dag for at vise, hvordan jeg køber ind til min food prep. Der er mange, der tror, at det er rigtig, rigtig svært og meget tidskrævende at købe ind til en ordentlig diæt. Det er det slet ikke. Jeg har en masse små genveje, en masse små hacks til, hvordan jeg laver min egen food prep. Så kom med ind i FedEx, og så skal I se, hvad jeg køber. Okay, venner. Så første ting, jeg altid køber, i stedet for, at man skal til at have broccoli og bønner og alle mulige ting, man skal til at tilberede. Jeg køber altså altid de her færdige salater, som de har i Føtex. De har dem også i Netto. Bare sådan nogle her, og så smider jeg dem i sammen med mit kød og min ris. Det bliver altså ikke nemmere. Det her det er endda skyllet på forhånd, så bare i med det. Okay venner, så kommer vi til kødet. Jeg ved godt, at der er nogen, der vil synes, det her er forkert at gøre. Jeg er altså ligeglad. Jeg gør det selv. Jeg siger også til mine klienter, at de også gerne må gøre det. Mit kylling. Jeg spiser rigtig, rigtig meget kylling. Og jeg køber altid dem her færdigt tilberedte. Der er to pakker for 30. Det er cirka... ja, der er lige til et måltid hver, så 15 kroner per måltid. Det er altså rigtig, rigtig nemt. Og det er 96% kød deri. Altså, så er der er noget... der er pumpet noget saltvand i og sådan noget. Men hvis man skal lave det med olie eller et eller andet i, der er altså ikke en stor forskel i sidste ende. Så det her, og så i mikroen, vi taler altså 3 minutter eller sådan noget, og så har I et måltid klar. Det sidste, man så skal have et måltid, det vil være noget ris, der vil enten koge risen selv, eller gå herover og tage nogle riskis. Vi har mit kylling, vi har mit grønt, og så i stedet for ris, hvis ikke man gider bruge tid på at koge det, så kan du købe her 5 kroner for 100 gram. Det fede ved riskis, det er, at så meget som din riskiks den vejer, svarer til så mange ris du skal have. Så hvis du skal have 50 gram ris før kogning, så vil du spise 5 riskiks, og så er den hjemme. Så meget nemmere det bliver det altså ikke. Der er ingen undskyld. Prøv at høre, vi taler om en måltid, der tager 3 minutter at tilberede i alt. Og det er lige så billigt. I kan se, den her den koster 5 kroner. Kyllingen har kostet 15 kroner. Salaten, der bruger jeg 5 kroner per måltid. Så hvad er det? 20 kroner? 25 kroner per måltid. Det er altså lige til at klare, okay? Så hurtig diætprep, og så resten af pengene, som vi har til overs, den bruger vi selvfølgelig på light sodavand. Oh, prøv at gætte, hvor mange gram protein der er i her per 100 gram. 36. 52 gram protein. Mere om det? Ja, og der er 15 gram carbs. Meget lavt. Meget lav carbs. Men der er kun 10 gram i, så du får 5 gram protein. Hvis du bare spiser 10 af dem her, så har du 50 gram protein.